Enkelt ring har selvfølgelig sit eget unikke nummer. Og så derudover så står der så ringmærkningscentralen på os. Zoologisk Museum København. Så det vil sige, at hvis man finder sådan en ring her, så kan man bare enten skrive nummeret af og sende det ind til Zoologisk Museum på et brev eller på en e-mail. Eller man kan pille ringen af og så sende den i brevet med ind til museet. Så finder I ud af, hvor fuglen er ringmærket hen, så får man et svar tilbage med sådan en fin genmeldingsbrev. Og sidste år mærkede vi også nogle flotte krøjner herude, og jeg mener, det var i oktober måned. Der blev der fanget en, eller beskudt en, over i Vardå, og det var altså en af vores. Så på den måde, så kan man se, at de kommer faktisk, de flyver faktisk her fra området, og netop ved hjælp af den her ring, der kunne vi se, at det var en af vores, og den kommer herfra. Det var lidt skægt. Hvor langt væk har du kendskab til, der er en af der er fundet herfra? Jeg kan ikke huske det, men jeg mener, at de har, der er fund fra Frankrig, ja, for dengang man mærkede her i 80'erne. Ja, ja, der er ikke alt, som er fløjet herfra og 7 timer siden og ja. Blevet skudt i Frankrig. Ja. Det er ved at være 15-20 år siden. Det var i 80'erne der engang. Det var i hvert fald den misfald, der gik herude. Ja. Men på den måde her, der kan vi jo så se, at den gode gamle fuglekøj er ligesom kommet lidt tilbage til sin oprindelige funktion. Ja, det er den. Det må da være hyggeligt. Ja, det er dejligt. Det er et fint sted, og det er jo sådan et godt sted at gøre det, fordi med fuglene, de er her i et stykke tid, og de vender sig til det, så, men alligevel så stikker de af, og så håber vi jo så på, at der er nogen af dem, der kommer igen. Nu skal de hen og sættes ud et eller andet sted fra, hvordan sker det? Jamen, de bliver sluppet ned i en af fangearmene, som er lukket ind som sådan en slags børnehave, og den er lukket af, så de kan ikke komme ud af den, og så bliver de så, går de der ind til de voksne og får fjer, så de kan klare sig selv. Så
kassen er så åben, så den er åben på siden, så har vi den til. Ja, følger Per Frost. Thank you.